Jamen, så tror jeg simpelthen, at vi går i gang. Så jeg vil lige fortælle dig lidt om de redskaber, jeg bruger, når jeg skal tage min mini-pause. Det her det bliver jo lidt længere pauser, tænker jeg. Men sats på, at hvis du ligger der i en af de her stillinger, så tager det cirka 10 minutter. Du kan også vælge at ligge en halv time. Men hele pointen med at give dig selv den her pause, det er jo, at det skal være rart. Dit nervesystem har højst sandsynligt brug for en pause, haft brug for det længe, måske i løbet af dagen, måske en lang periode. Så det, at du lige pludselig giver dit nervesystem den her mulighed for selv at regulere, det er virkelig vigtigt. Og så må det jo gerne være rart, det må gerne være lækkert. Så jeg ved ikke, om du kan se det, men jeg ligger på sådan et varmetæppe, og nu er vi jo kommet ind i de lidt kolde måneder. Så sådan et varmetæppe kan jeg virkelig anbefale dig. Jeg har det også på min Brix, og jeg spørger altid, vil du have varme i? Det er ikke sikkert, hvis man er i overgangsalderen, man synes, det er fedt. Men ellers er der rigtig mange, som, yes, nu vil jeg gerne have varme. Så sådan et varmetæppe, jeg tror, jeg har købt i Jysk for 250 kroner. Det er altså også noget, jeg har på sofaen derhjemme, når jeg har brug for at bare putte om aftenen. Så det har jeg lagt her. Jeg har varmepude. Det var også dem, jeg lavede en lille konkurrence for. Sådan en varmepude med, jeg tror det er boghvedekerner. Jeg har sådan en forhandler, der hedder fru Hanne Hansen. Den kan jeg godt anbefale. Hun laver sådan nogle skønne varmepuder. De skal have 2 til 3 minutter i mikroovnen. Og så er det altså helt fantastisk at ligge på din forside, ligge i nakken, hovedpine, menstruationssmerter, generelt angst, er det rigtig dejligt at have noget på forsiden. Jeg kommer til at vise dig det lidt senere. Øjenpuden er også dejlig at have klar. Øjenpuden har jo lidt tyngde, og for nogen skal de lige vende sig til, at der ligger noget tungt på deres øjne. Men det her med, at vi faktisk lukker ned for sanserne, lukker ned for lyset, det fortæller dit nervesystem, at okay, nu, altså Sigrid, hun fortæller mig, at nu er det faktisk tid til en pause, og hun er så tryg. Det kan godt være, at nervesystemet ikke er tryg. Hvis du oplever angst eller stress, så er dit nervesystem jo utrygt. Den er i kamp eller flugt tilstand. Men i og med, at du tager synet væk, så siger urhjernen sådan, okay, så vi er simpelthen i sikkerhed nu, så vi kan faktisk lukke øjnene. Okay, jeg ved ikke, om jeg tror på det, men okay, jeg giver mig hen til det. Jeg giver mig hen til det, så nu begynder jeg at producere melatonin i stedet for adrenalin. Og melatonin, det er jo det, vi gerne vil have, når vi skal sove. Så sådan en øjenpude her er virkelig også genial, hvis du har udfordringer, når du skal sove. Brug den eventuelt med en meditation, inden du skal sove, eller brug de her hvilestillinger, inden du skal sove, så du allerede forbereder kroppen på, at den skal begynde at lukke ned og producere melatonin og ro-hvilehormoner i stedet for. Så de er gode her. Og ellers har jeg lidt tæpper. Kommer også til at bruge sådan en yoga bolster. Du kan også bruge sofapuder, eller sådan. Det er bare for at vise dig, at den her den er altså også rigtig god at have. Så hvis du ikke har den, så er det jo snart jul. Det kan være, at du skal ønske dig en. Jeg bruger den i hvert fald ret tit. Godt. Den første hvilestilling har du måske hørt mig tale om før. Det er den maveliggende. Og jeg fortæller lige kort om, hvad der sker, når vi ligger os på maven. Måske skal du allerede, hvis du har mulighed for det, lægge dig ned på ryggen. Og lige lægge dig godt til rette ned på ryggen, for så skal du mærke forskel. Det er jo ofte sådan, vi ligger, når vi sådan skal ligge på sofaen, eller vi skal ligge os til at sove. Så ligger vi os ned på ryggen, eller vi skal meditere, så ned på ryggen. Og umiddelbart skulle man tro, at det var sådan en dejlig afslappende stilling, og det kan det også være for nogen. Men hvis du har et nervesystem i alarmberedskab, så vil du oftest mærke, at det strammer til på din forside. Halsen strammer til, brystet strammer til, maven, åndedrættet. Altså det hele, det bliver låst. Og det er fordi kroppen automatisk, din urhjerne, kalder på beskyttelse. Altså det vil gerne beskytte dig imod, hvad end der kommer af fare. Og igen, ofte er der ikke en fare. Det er herinde, det sker, men det er urhjernen sådan set ligeglad med. Den vil bare gerne beskytte sig og trække sig sammen. Så prøv lige at, hvis du ligger på ryggen nu, prøv lige at mærke, hvordan er det egentlig at ligge på ryggen? Altså, hvad lægger du mærke til, når du ligger her på ryggen? Kan du godt mærke, at det nogle steder i kroppen er rart måske, men kan du også godt få en fornemmelse af, at du er meget åben? At du er meget tilgængelig på din forside. Og igen, nogen har det helt fint med det, men andre bliver faktisk lidt opmærksom på, ja, det kan jeg faktisk godt mærke.
Godt. Så nu vil jeg bede dig om at komme om på maven, og jeg gør det også. Så nu vil jeg bede dig om at komme om på maven lidt. Og det, der kan være rart her, det er, at eventuelt du har et par puder, som du lægger under dine skinneben, sådan, så du lige får benene lidt op. Og hvis du har en stor barm, så er det her, det kan være rigtig rart at have yoga-puden, men det viser dig lige om lidt. Men ellers vil jeg egentlig bare bede dig om at ligge der ned, og så måske med hovedet til den ene side, og armen foran ansigtet, og hånden, den modsatte arm, ned langs siden. Og så bare lige prøve at ligge her lidt. Og husk, det er kun dig, der kan mærke, om det her det er rart. Det kan også være, at du lige skal have en pude ind under maven. Og igen, hvis det ikke føles rart, hvis du nu har et piskesmæld, og der er et eller andet med nakken, så det er ubehageligt at ligge med hovedet til den ene side, så tager du din yoga bolster, eller igen en sofapude, altså sådan nogle store sofapuder her, kan du også tage. Og så sætter du dig ned. Her, det kan være, at du skal have en pude ind under din numse. Og så ligger du der ellers i det her, som man i yoga vil kalde barnets stilling. Og nu bliver jeg lige liggende i barnets stilling, for jeg kan faktisk mærke, at jeg bedre kan tale til dig, mens jeg ligger her. Så om du ligger i den her foroverbøjning, barnets stilling, eller om du ligger nede bare på maven, det er sådan set lige meget. Du må gerne lukke øjnene. Og bare lige mærke, hvordan er det egentlig at ligge på maven? Er det anderledes end lige før, da du lå på ryggen? Mange vil opleve, og faktisk også blive lidt overrasket over, at den her stilling føles mere tryg. Altså simpelthen føles rarere. Og det kan være sådan helt mærkeligt at mærke, fordi at man måske har haft en idé om, at det ikke var rart at ligge på maven, fordi at man har låst åndedrættet, eller har ondt i brystet. Så det her med at lige pludselig at ligge på maven, det er sådan, det forbinder de med sådan, jamen jeg skal jo åbne mig. Altså jeg skal jo strække det ud, det der gør ondt. Men ikke nødvendigvis. Ikke nødvendigvis. Jeg vil mene, at du skal forsøge fremadrettet at give kroppen det, den beder om. Og ofte så er det ikke det her, du prøver at tænke dig til, men det er det, du mærker. Så hvis du mærker spænding i bryst, klump i hals, låst åndedræt, generelt sammentrækning på forsiden, ondt i maven, så vil jeg anbefale dig den her maveliggende hvilestilling. Og den her stilling, jeg ligger i nu, den kan godt være udfordret for dig, der måske har et dårligt knæ, eller ikke er så smidig. Så der vil jeg helt sikkert anbefale dig at lægge dig ned på maven, og gøre det så rart som muligt. Godt. Vi bliver ikke liggende i den her stilling længere. Men det kan være, at du lige pludselig er blevet overrasket over, gud, her skal der ligge noget mere på maven. Det er i hvert fald en rigtig god minipause, om du ligger her i 5 minutter nede på gulvet, mens dine børn leger. Altså bare det kan gøre, at dit nervesystem sænker, altså regulerer sig lidt, og det der uro, du mærker, det tager lige toppen af det. Lige så stille kan du komme op og sidde igen. Du må også gerne blive liggende, hvis du har lyst til det. Så som altid, så hvis du sidder, eller hvis du har lagt dig om på ryggen igen, så vil jeg lige bede dig om at mærke, hvordan opleves det inde i dig nu, efter du har ligget i din første stilling. Og hvis du har lyst, må du hjertens gerne dele det nede i kommentarfeltet, enten nu eller bagefter. Jeg kan i hvert fald lige sige, hvordan jeg oplever det. Altså, jeg er blevet sådan blød på min forside. Og jeg er mere bevidst om den nu, men på en rolig måde. Hvor den før var sådan lidt
skide udad til, fordi at jeg jo er på nu og snakker til dig og til jer, og jeg ved ikke lige, hvor mange der ser med, eller om det giver mening. Så mit nervesystem er jo lidt i præstation, hvilket giver god mening, og det må det gerne. Men jeg kan da mærke, og du kan måske også høre det, der er lige kommet lidt mere ro på. Der er lige kommet lidt mindre tempo. Så det var den første stilling, den maveliggende stilling. Den næste stilling, det er en sideliggende stilling, og den kan være god som en sovestilling. Den kan være god til dig, der ikke bryder dig om at ligge på maven, fordi du måske har stor barm, eller lidt større mave, eller det gør ondt i din lænd, det er gravid, jeg ved ikke, om jeg fik nævnt det. Og mange, de lægger sig bare på siden. Men nu vil jeg bare bede dig om at lægge dig ned på den ene side, og selvfølgelig hvis du har en dårlig skulder eller et eller andet, så find lige ud af, hvilken side skal jeg ligge mig på. Og nu insuerer jeg bare lige, at jeg ligger på siden, så du kan se, hvad jeg mener. Så højst sandsynligt, så kommer du til at ligge lidt sådan her. Og det de fleste af os kommer til, når vi ligger på siden, det er, at vi kommer til at lave sådan en her. At vi ligesom får den skulder, der ligger ned på gulvet, den ryger ligesom fremad. Og så ved jeg ikke, om du kan se, at der kommer ligesom sådan et twist i min rygsøjle. Og det er ikke specielt rart. Så det vi skal gøre nu, det er, at vi skal placere kroppen i den sideliggende stilling, som jo også er sådan en fosterstilling. Altså faktisk vi skal tilbage til igen barnets stilling, der hvor vi lå inde i livmoderen og lå skulderbladet lidt rundt. Og ligesom den maveliggende stilling, så beskytter den sideliggende stilling også din forside, og det gør din urhjerne og dit nervesystem mere roligt. Så nu kommer jeg lige ned på siden også. Så, det vi skal være... Jeg skal have den her lige med. Nu kan jeg se. Der. Det vi skal være opmærksom på, det var som sagt det her med ikke at få skulderen frem, så du ligger og twister i din rygsøjle. Vi vil gerne have en lige rygsøjle. Så det første du skal gøre, det er, hvis du kan se den skulder du ligger på, at den er fremme, så vil jeg bede dig om lige at løfte og trække den tilbage. Og så kan du måske se, at mit hoved, det ligger faktisk sådan meget ned, og det er ikke særlig rart. Så kan du lige prøve, bare for sjov skyld, at tage skulderen frem igen, og så kan du måske mærke, der ligger hovedet bedre. Og det er oftest derfor, at folk de kommer til at ligge sådan her. Så når vi får skulderen ind under, så skal vi have en højere hovedpude. Jeg har en lille hovedpude her, så jeg folder den simpelthen bare lige. Så den er faktisk, altså sådan, den bliver okay høj. Så jeg lægger den, sørger for at få mine skuldre ind under mig. Og så kan I se sådan, det her det er nogenlunde vandret. Og det er faktisk det rareste. Prøv lige at tage puden væk, så du kan se forskel. Kan du se, nu altså, er der overhovedet ikke sådan, balance mellem det nederste del af mit hoved og det øverste del af mit hoved. Så først hovedpuden. Og så kan du faktisk lige lægge, så skuldrene de ligger over hinanden. Så skal vi til benene her. Og der har jeg et par puder. Og der er det rigtig rart at have en pude helt op i dit underliv nærmest. Og så skal vi også have puden helt ned her langs benet. Fordi det vi gerne vil undgå, det er huller. Altså det er huller imellem din krop og gulvet, eller din krop og madrassen. De huller, dem vil vi gerne have fyldt ud med puderne. Fordi så kan din krop, så kan den bare selv give slip. Og her i de her hvilestillinger, der inviterer vi jo til slip. Så vi giver kroppen de bedste betingelser for at give slip. Og det er ved at pude dig op. Så det kan sagtens være, at hvis du nu skal have endnu flere puder under her, hvis du nu falder lidt tilbage i din hofte, så vil vi gerne have dig lidt frem. Så du må egentlig også gerne se, om du skal få hoften lidt tilbage. Eller om du egentlig lå okay, at den var sådan set der. Okay, så har vi hovedet på plads, vi har skuldrene nogenlunde på plads, vi har benene og hofterne på plads.
Og så ligger den her arm sådan lidt, altså det ville faktisk også være ret rart, hvis den fik noget støtte. Og her har jeg lige et tæppe. Og generelt er det også rart at have noget for maven. Og ellers så vil jeg bare lige sådan, virkelig sådan sørge for, jeg har faktisk brug for, altså et eller andet sted, så ville det være rart, hvis jeg blev endnu mere pudret op her. Men så tager jeg bare lige den her. Og så ligger man også og krabber det her tæppe. Og det er faktisk mega rart. Og hvis man nu havde varmet sin varmepude, så kunne det jo være, at man skulle lægge den her. Så man både fik lidt varme på lænden, og lidt tyngde her på hoften. Jeg har ikke engang varmet den, og den er allerede sådan, tyngden er bare dejlig. Og så må du bare, altså hvis du ikke allerede har gjort det, bare luk øjnene. Og bare lige fornem den her hvilestilling. Altså jeg kunne virkelig godt tale en lur lige nu. Jeg kunne sagtens ligge her i 10 minutter. Og igen, hvis du har problemer med at sove, så kunne det være, at du skulle ligge dig sådan her i din seng. Så vil jeg nok bare simpelthen have valgt en dyne. Og så vil jeg sætte en meditation på. Altså sådan en sovemeditation. Ikke sådan en, der er pling, nu skal du vågne. Jeg har faktisk en sovemeditation, så du må skrive til mig, hvis du har brug for at få adgang til den. Sådan en, der varer 30 minutter. Det hedder Sov godt. Og så vil jeg egentlig bare ligge her og mærke, at min krop slapper mere og mere af. Ja. Så denne her stilling, den sideliggende stilling, er god til dig, der har udfordringer med at ligge på maven, men har lidt af de samme udfordringer, altså spændinger på forsiden. Dig, der måske også har noget med nakken, som gør, at du ikke kan ligge med hovedet til den ene eller den anden side. Dig, der er gravid. Dig, der er lidt ængstelig. Dig, der træner selvomsorg. Det her det er virkelig en selvkærlig stilling, hvor du ligger og simpelthen bare giver dig selv verdens største krammer. Jeg kan virkelig, virkelig anbefale dig at ligge, hvis ikke dagligt, så ugenligt i den her stilling. Ja, jeg ved godt, det er svært for mig at komme ud af det nu. Du må gerne blive liggende, hvis du har lyst resten af tiden, men jeg bliver nok nødt til at komme lidt videre. Så vi skal have huderne lidt ud til siden. Tiden går. Simpelthen. Godt. Den tredje stilling, som også er en aflastende stilling, det er en, der er god til dig, som har ondt i lænden, ondt i ryggen. Dig, som måske har virkelig forsøgt at strække ud og lave alt muligt. Altså sådan, men dig, der har brug for en stilling, som virkelig, virkelig er rar, både for ben og ryg. Og jeg har sådan nogle kæmpe puder, sådan, som man folder sammen, som cirka er så høje her. Men det jeg vil vise dig i dag, det er faktisk, at du kan bruge din sofa, eller en stol, eller igen tage 2 dyner oven på hinanden, for vi skal have benene ret højt op. Så nu kan du godt komme ned og ligge på ryggen. Og hvis du ikke har en sofa, så kan du bare tage nogle puder, men så bagefter vil jeg anbefale dig at prøve en sofa. Godt. Ned på ryggen, og hvis du nu har en sofa, eller en pilatesbold, eller en stol, så skal du hætte med numsen så tæt på sofaen som muligt. Smid benene op. Hvis jeg kalder den 90, op i 90 grader. Og så ned og læg. Og her igen, gør det så behageligt for dig selv som muligt. Tag måske en pude. Jeg ved ikke lige hvad. Hvis du har varmepuden på din forside. Igen, så får vi samtidig beskyttet forsiden. Det kan være rigtig dejligt. Hvis du har hovedpine og har sådan en tendens til spænding omkring kraniekanten, det har jeg, så plejer jeg nogle gange at folde varmepuden sådan i sådan en skål. Sådan en skål her. Og så lægger jeg mit hoved, altså sådan, for den ligesom foldet lidt. Og så, ligesom om,
Fordi så er det ligesom om, at der er nogen, der holder dit hoved sådan her, ligesom at være til behandling. Og det er bare noget af det bedste, altså ved at være behandling, det er, hvis der er nogen, der gider at holde mit hoved i 5 minutter, uden at der sker noget. Det er ret fantastisk. Nå. Så der kan den ligge, hvis du har lidt hovedpine. Men prøv lige at mærke, hvad det gør ved dine ben. Der er dårligt lys, men prøv lige at se, om dine ben slapper af, fordi det er faktisk det vigtigste i den her stilling, det er, at dine ben slapper af. Og det jeg gør lige nu, det er egentlig bare lige, at jeg spænder op, altså sådan, jeg samler lige mine lår og mine knæ for at mærke, det her, det er spænding. Fordi nogle gange så opdager vi, at vi kan blive spændet. Så det her, det er spænding, og så giver jeg slip. Så benene må godt komme lidt ud til siden, og bare sådan, hofterne åbner sig lidt. Det må gerne være afslappende. Så prøv lige at se, om det er afslappende for dine ben at være her. Kan du dingle lidt med dem, så er de afslappet. Og igen, øjenpuden på med den, hvis du kan lide det. Armene kan jo komme ud til siden. Faktisk er det sjældent, at vi virkelig ligger med sådan armene ud til siden. Det giver sådan en dejlig afspænding på forsiden. Og hvis du nu har et eller andet ondt i maven, så kan det også være rart at have hænderne på maven. Men så ved jeg ikke, om du kan se, så løfter mine albuer sig. Så der plejer jeg altid lige at sørge for at støtte min arm. Igen sørg for at mindske hullerne fra kroppen og ned til gulvet. Så har du lige en pude her, så kan dine arme og dine skuldre slappe af. Og så kan du holde på din mave, eller dit hjerte, eller hvor der nu er rart. Ja, det var hvilestilling nummer 3. Nu kan vi jo egentlig godt bare blive liggende her jo. 10 minutter. 20 minutter, hvis du er så heldig, at du kan give dig selv det. Det kunne man da snilt tage her. Tæppe på. Helt klart tæppe på, vil jeg gøre. Ja. Så jeg ved ikke, om du kan mærke, når du ligger i den her stilling, at din lænd, altså dit lændesvej er udlignet. Dit lændesvej kommer sådan helt automatisk ned i gulvet, ved at du får dine ben op. Og igen, det kan være, at dine ben skal så højt herop. Nu var min sofa ikke så høj igen. Så det er faktisk det, man siger, det er den mest aflastende stilling for din ryg. Altså det er den mest aflastende stilling, du kan sidde i. Ligge i for ryggen. Så har du hold i ryggen, har du iskiasmerter, igen ondt i lænden, har du stået op en hel dag, så kunne det være, at du skulle ligge i den her stilling og få kroppen til at give slip, og så lave et udstræk. Ja, jeg følger lige tiden. Jeg viser lige den sidste, og så går vi lidt over tid, men så må du jo enten hoppe fra og se med igen. Men jeg synes lige, vi skal have den sidste med, fordi den synes jeg altså også er virkelig dejlig. Den næste stilling vil jeg måske afrunde med, men jeg vil ikke starte med den, hvis jeg har de her spændinger på forsiden. Og min oplevelse er, at der faktisk er mange, der starter med den, fordi de så meget ønsker stræk på forsiden, de ønsker at åbne op. Men igen, vi skal tilbage til, hvad vil kroppen, og ikke mindst, hvad vil urhjernen? Hvis der er spændt, så skal du give den, altså den her sammentrækning, som den allerede er i gang med, for at den accepterer, at men nu kan vi godt åbne op. Det er i hvert fald min erfaring. Her skal vi bruge yogapøllen igen. Jeg havde altså øvet mig i at sige bowl, så jeg synes, pølle er noget så dumt. men det er nu det, de fleste kender. Du kan lægge den ned, så den er helt sådan vandret, men du kan også hvis du har en yogablok, så kan man lige pude den lidt op, så den ligger lidt mere skråt. Det kan du lige lege med. Jeg kan egentlig meget godt lide, at den er lidt skrå opad. Og så sætter du numsen helt op til yogapøllen. Og så læner du dig ellers lige så stille tilbage. Og mærker lige, hvordan det er. Nogle gange kan det være rart at lave den her frøstilling med fødderne, men så vil jeg helt klart putte et eller andet ind under dine ben, så igen de bliver grebet, ellers er den meget åben og meget sådan udspændende og afspændende for nogen. Men jeg kan nu også bare godt lide at ligge i sådan en, altså tage, lotusstilling, det er afslappende, og så strækker du bare dine ben ud.
Og det fantastiske ved den her stilling, det er, at skuldrene ligesom sådan kommer fri og bare kan slappe af. Så der får du noget afspænding til skuldrene, samtidig med at du får åben, altså fra brystet. Og det kan også være vildt dejligt. Og her igen, varmepuden, genial. Til måske lige at ligge her. Eller faktisk ligge også, altså os kvinder, vi må gerne have noget, altså sådan noget støtte ned til vores livmor også. Det kan være enormt rart. Især i menstruating-perioden. Det kan være rart. Og igen, hvis du mærker, der er sådan noget med nakken, så bare find flere puder. Det er kun dig, der kan mærke det. Så du må altid bare pude dig op. Og så lægger vi altså bare her. Og igen, øjenpude på, tæppe på. Meditation 5, 10, 15, 20 minutter. Afhængig af, hvad har du tid til? Hvad prioriterer du? Det kan også bare være, at du ligger lige så længe, at du føler, der er plads til dig. Og det var så den 4. hvilestilling. Men igen, prøv lige at mærke, hvis du ligger i den her stilling, at den er åben. Den er modtagelig. Især hvis du som kvinde laver den helt åbne, så er der altså virkelig både energiadgang, energiflow op igennem hele sådan, dit system. Og det kan være enormt befriende, enormt powerful. Især hvis man er et sted, hvor man har den der energi. Men hvis nervesystemet har brug for, i stedet at ligge i fosterstilling, så kan den her stilling faktisk være vildt ubehagelig. Så igen, det skal du begynde at mærke. Du skal begynde at mærke og være nysgerrig, for i starten ved du det måske ikke. Så du skal være nysgerrig på, når min krop fortæller mig det her, hjertebanken, spænding, er det så rart at ligge i åben stilling, eller skal jeg have en mere lukket stilling? Ja, så det var simpelthen de 4 hvilestillinger, jeg vil vise dig i dag. Og nu er der mulighed for at spørge mere ind til det, jeg har gennemgået, hvis du har lyst til det. Det kan også være, at du har nogle refleksioner ud fra det, vi har snakket om. Jeg sætter lige den her op igen.